Hjertelig velkommen til Bjørne Sigurds time. Kan du gætte, hvad Bjørnetimen handler om i dag? Her i dag. Prøv lige at komme her i dag. Prøv lige at komme med og kigge på reolen, så kan du måske godt gætte det. Alle de her forskellige bamser og tilui. Og det kunne jo godt være, at det skulle være en tilui Bjørnetime i dag, for der er jo tilui i mange forskellige byer. Så det tror jeg faktisk, det skal. Bjørn, vil du være med til en Tivoli Bjørnetime? Så, nu vågnede han sikkert. Ej, det var dog utroligt. Så, tror du ikke, han vågnede nu? Ej, han sover virkelig tungt, ham Bjørn. Nøj. Så, hast. Nå, nu får jeg en god idé. Bjørn? Se! Nu vågnede han. Det var nok noget, der kunne vække Bjørn. Så kunne det jo være, Bjørn, at lige skulle starte med så du mig. Hvad for et slips skal jeg tage på i dag? Hvad med... Det her med brandbilerne måske? Skulle jeg tage brandbilsslipset på? Nej. Måske det her, hvor der er nogen, der er ved stranden? Nej. Subsibidi-bub. Og så må vi jo hellere se at få åbnet nøglen her med teateret med nøglen her, for ellers nøglen her, for ellers så kan Tivoli Bjørnetime slet ikke begynde. Så, det glæder jeg mig til. En Tivoli Bjørnetime, det har vi aldrig nogensinde haft før. Så, nu skal du bare se her, min kære Sigurd. Så kan det jo også godt være, at der er nogen inde i Bjørn, der vil være med til at lege Tivoli. Lur mig, om ikke der er det. Lur mig. Her er vi igen. Sæt dig ned. Det er Sigurds Bjørnetime. Nu er Sigurd tændt. Ja, og Bjørn han venter spændt. For nu er Sigurds Bjørnetime. Rejse kommer fuglen venter på. Jeg trykker start. Og rundt om alle hylderne er bjørnene parat. Så alle ting kan ske. Prøv til at se, hvor nu er Sigurds Bjørnetime. Det er det nemlig. Dengang jeg var dreng, der havde vi ikke noget omrejsende Tivoli i byen. I Tivoli, som kom forbi Tivoli i byen. Men der var et omrejsende Tivoli i byen. Tivoli, som kom forbi byen i Tivoli hvert eneste år. Så stillede de karuseller og gynge og alt muligt. Og så fik jeg lov til at komme op og prøve nogle af dem. Og jeg kan huske, en af de karuseller, jeg var oppe i, den var oppe i. Så jeg blev helt fuldstændig ør i hovedet, da jeg var faktisk ved at kaste op. Men nu var min far jo oppe i. Men der var nu også nogle gode ting. Min far jo betalt 5 kroner for at komme op i. Så jeg synes, jeg måtte hellere smile lidt til ham. Prøv at se, jeg har faktisk et billede. Her er jeg. Hej med jer to. Vil I også være med til at lege Tivoli? Noget, der drejer rundt. Lykkehjul. Okay. Så har I tegnet noget på det her pap, kan jeg se. Sådan en rund cirkel. Så klipper jeg bare lige en rund cirkel. Så klipper jeg bare lige ud. Lad os nu se en gang. Det kan godt være, I kommer til at vinde ingenting. Nu tager jeg i hvert fald lige det her lille lykkehjul. Og sætter fast her. Og så tegner jeg nogle felter på. Nu kunne jeg jo lige tegne en streg ned og en op. Og en streg ned og en til siden. Og en streg ned og en op og en op. Og en til siden og en op. Og en til den anden side. Og en til siden. Ned og en til siden. Op og en til siden. Og en til siden. Og en til den anden side.
Så kommer der nemlig 2 felter. Og så laver jeg en pil hernede, sådan så man kan se, om det er den ene eller den anden, der gælder. Og så, hvis jeg nu skriver en 4 her, så er det altså, hvis man ikke har vundet noget som helst. Fordi det er hver gang, man drejer på lykkehjulet, man skal vinde. Hver gang. Og så skriver jeg også et 2 her. Jeg kan også bare skrive 1 på de 2 andre. Skal jeg det? Så vinder du fodbolden. Værsgo. Sådan. Det var da et meget fint lykkehjul. Sådan et kan du også godt lave, hvis du bare lige har noget pap og en saks og en mælkekarton og en papkarton og en sakskarton og en saks og en karton mælk og sigurd-karton. Nu må jeg altså passe på derinde i teateret, for nu skal Bjørn til at kaste bolde. Okay? Er du klar, Bjørn? Så kaster du nu. Ej, forbi. Altså, Bjørn, jeg tror godt, du kan ramme. Prøv lige en gang mere. Så sigter du på dåserne, og så kaster du. Nu. Ej, forbi. Nu. Ej, forbi. Altså, Bjørn, også lige 2 her. Skal jeg ikke lige se, om jeg kan tage dem med den sidste? Jeg prøver lige. Helt op. Ej, forbi. Så er det spændende, om vi får en præmie. Det kan man aldrig vide. Se, Bjørn. Endelig. Ej, hvor er den god. Så kan man måske puste her. Og man kan også have den oppe i. Bjørn! Så.